Ja, der er lidt mørkt i værkstedet i dag, men det er så fordi, at i dag så har jeg valgt at lave lidt julehygge. For lige for 5 minutter siden, der lavede jeg lige sådan en fiks lille juledekoration, som faktisk består af bunden til den lampe, som står her ved siden af, som skulle være den færdig for længe siden, men det er den desværre ikke blevet. Og så et stykke nedlysrør, og nedenunder det der lampelys, så gemmer sig der faktisk sådan et lille glas fra hvidløg af. Og så lige nogle blade fra en kristtørn, som er lige til at stå herude ved siden af værkstedet. Og så bliver det lige sådan en sjov lille juledekoration. Og ved siden af der står sådan nogle glas, hvor der så også gemmer sig et lampelys inde bagved. Og dem har jeg så lige siddet og rodet med, fordi at det kan måske være, at de bliver til lidt spændende på et tidspunkt. Også i dagens anledning, så har jeg lige fået lavet sådan, at der kom lys i lampen, som står her over siden af. Og det kommer så til at se sådan ud. Og lige nu, der sidder der faktisk kun en 15 watts pære i den, og det synes jeg, det giver sådan et hyggeligt, dæmpet lys. Nu kan jeg lige prøve at tage kameraet, og så lige se, om jeg lige kan få et lidt bedre skud af den der lampe der. Nu er det så lidt svært, når det lysforholdet er sådan, som det er, men der er den faktisk rigtig god. For sådan ser den så ud, når der er sådan et dæmpet lys i den, i forhold til den anden, som der var lidt kraftige pære i. Som der nok er nogen, der ligesom kan se og fornemme, så er der ikke sket noget som helst her i værkstedet den sidste uge. Nu sætter jeg lige mere lys på. Og det er så fordi, at uheldigvis så er min kone gået hen og blevet syg, og hun har været indlagt på sygehuset og været ved lægen rigtig mange gange den sidste uge tid. Og det har så gjort, at jeg så må deltage lidt mere i de huslige pligter, end jeg plejer at gøre, men sådan er det jo, det kan man ikke rigtig holde for. Så alle mine projekter, de er i stå lige nu, og det var nok også et stykke tid, inden jeg kom i gang igen. Og jeg tror ikke, jeg skal regne med, at jeg kommer i gang med noget som helst inden en gang efter nytår. Desværre kan man næsten sige, fordi de sidste dage, så er der mange, der har spurgt mig om, hvad, har du ikke nogle flere fuglehus til salg, og vil du gerne købe og sådan, men desværre så har jeg jo ikke rigtig noget til salg, fordi jeg ikke har haft tid til at lave noget. Fordi også fuglehus med kvisten på, står stadigvæk herovre bagved og tænker sig om, fordi at jeg kan få tid til at få den lavet færdig. Men sådan er det. Sygdom kan man ikke holde for, og så bliver man nødt til at deltage mere i andre ting, når situationen den er sådan. Så det her, det bliver nok det sidste filmklip, som kommer ja, i hvert fald her inden jul, men måske også inden nytår. Så nu vil jeg benytte lejligheden til at sige god jul til alle dem, som har kigget med på min gruppe. Og alt til alle dem, som har købt noget og bestilt noget ved mig, fordi at det har været rigtig spændende at prøve at lave forskellige ting, og også ting, som der er nogen, som der selv er kommet en idé med, som jeg så har lavet til dem. Det har været rigtig sjovt. Så god jul og godt nytår til alle sammen.